Hej YouTube. I dag der skal vi lave noget mega epic. Og jeg får lige en til at læse det op. Så bare gå i gang. Vidste du godt, når man nyser, stopper ens hjerte i et millisekund. Haha, cool! Fortæl videre. 45% af alle danskere, de kigger i andre folks toiletskab. Det er bare episk. Fuck, hvor klamt. I gennemsnit lyver et menneske 2 gange om dagen. Fuck, hvor lyder det bare episk. Det er lort. Ja, det er sgu noget lort. Jamen, nå var det det, Jacob? Nej, for satan. Okay, så fortæl videre. Der overfører flere bakterier ved et håndtryk end ved et kys. Fuck, hvor skal jeg bare not kysse nogen mere? Det koster cirka 22 milliarder at bygge Storebæltsbroen. Tænk på, hvis den går i stykker, så vil det sgu være dyrt. Ja, hold da kæft, mand. Er der mere, lille Jacob? Ja, jeg har lige et mere. Hvert år brækker cirka 10 englænder deres tær i forbindelse med, at det er sokker på. Fuck, hvor klamt. Men ellers ved jeg heller ikke så underligt mere. Ej, jeg ved ikke så meget underligt. Nå, jamen, det var fint, så vi ses, folkens. Kan du sige farvel, Jacob? Farvel!